Godt, indstil. Godt, rød ned til hvid. Drenge, I melder lige til mig, at I er klar. Det er modtaget. Slut. Rød er klar. Det er modtaget, jeg melder lige til de andre, og så åbner vi dem samtidig. 1, 2, vi er klar. I åbner ballet, vi følger på. Skift. Helt modtaget. Slut. I har ilden fri på alle kendte mål. Når 1, de åbner, så følger vi bare på. Lige snart alle er nedkæmpet, så sørger I for at få en sikring ud i sydvestlig retning. Skift. Jeg forstår slut. Ilden fri. Kan jeg melde på, hvor mange er nedkæmper? En mand nedkæmpet. En mand nedkæmpet, jeg også. Modtaget, jeg nedkæmper også en. 2 er 1. Alle visuelle mål nedkæmpet skift. 2, det er modtaget. Vi nedkæmpede 3 stykker fjender. Skal vi rykke ind med det sikre skift? Vi har en umiddelbart dårlig sikringsposition her, da vi ikke kan se bag stillingerne, men kan sikre mod syd. Skift. Jamen, hvis vi rykker ind under egen sikring, I sikrer os mod syd, så tror jeg, det går. Skift. Det er modtaget. Slut. Hvis vi har fået lov til at rykke ind, de sikrer os mod syd, vi rykker ind under egen sikring. Hvor vi gør sådan, at hvide hold sikrer, og rød springer ned til første mulige skuldsted, og så kommer vi derned. Lige forstået. Godt. Sæt i værk. Skænke, jeg sikrer bagud. Du må gerne lige melde, hvad de laver dernede i rød hold. Ja. Skud. De tager skud. Vi har følging hernede. Skift. Det er modtaget. Vi skal nå dernede, så gør I det, altså ligger. 1, 2. Vi har taget enkelte skud på første hold, der rykker dernede. Vi prøver lige at søge, hvem der skyder. Skift. Modtaget. Vi ser tracers. Vi kan ikke se, hvor skyden skyder fra. Skift. Det er modtaget. De er også dårlige til at ramme, så det går. Skift. Det lignede, det kom fra Østerø. De er nede ved gitteret nu. Ja. Røde, hvis I fastholder der, så springer vi ned til jer. Vi springer op på den anden side af gitter. Modtaget, vi tager beskydning. Yes. Vi flytter os. Vi rykker derned til dem. Det er, vi bliver beskudt af LMG fra 32 grader bjergsideskift. Det er modtaget, vi er næsten nede ved compoundet. Vi fastholder der, skift. De har da taget skud fra 32 grader fra deres position. Ja, det passer meget godt. Yes, vi skal lige, lige hurtigt kigge ind her. Fortsæt hen. Rød, spring over det lille hul, og så spring videre langs plankeværket. Vær opmærksom på, at de kan skyde igennem plankeværket her. Hvid, I har inde i hul, der jeg har nede... direkte her, langs vejen. Vi skal lige have fundet en vej ind. Jeg gider du tage ned min sikring? Jeg skal lige se, om jeg kan se noget ind. Ja, stationen er clear. Det modtaget hvid hold kommer op til rød. Rød fastholder. Yes, vi springer op til rød. Samme vej, som de gør. Følging i vestlig retning. Det er modtaget. Har du set, hvor du skyder? Og to her, et, vi har lokaliseret snigskytten. Han er i tårn. Hvor fuck er det for? Hvad er det, hvis det er den, der ser den? Tracer skift. Modtaget slut. Yes, et skyder på den. De markerer med tracer. Han er i tårn. Det er en retning.
Hvid, springer over i brusen derovre, eller den nedlagte butik. Sikrer den. Rød, fasthold her, se om I kan få indsigt. Det var det over i brandstationen derovre. Der er et mål, der er nedkæmpet. Det er modtaget. Hvor ligger det henne? Hvilken etage? Det lå på tredje. Han er væk nu. Et af to, jeg tror han er nedkæmpet. Vi kan se ham ryge ned. Skift. Knikker har lydsvingen nordøst fra brusen. Et modtaget, vi tager noget selvskydning. Det er vores. Kan være skudt, det som AK. Og det er modtaget, god melding. Modtaget, det lyder som om vi har fjender mellem os og jer. What the fuck? Der ligger ingen oven på taget. På vores tag! Kæmpe tabt, de er imellem os, imellem os. Rød hold, fasthold indsigt på brandstationen. Hvid hold, vi har fjender imellem os og et, som ligger i østlig retning. Vi skal prøve at få indsigt. Fond til at nede, skal jeg så ved at hive op. Ja tak, god melding. Så for at smide røg. Så for at smide røg, inden du prøver at få ham op. Ponsier nede. Et her to, vi har en mand nede, vi smider røg derover, så vil vi prøve at komme ned og hjælpe jer. Skift. Nej, nu lader jeg så skud. Vi har fjender i nordøstlig retning også. Og her er et. Vi har nedkæmpet folkene imellem os. Vi er lige ved at gennemsøge området for at være helt sikkert skift. Det er fantastisk, vi optager sikring i sydvestlig retning igen, skift. Sydvestlig retning, de skulle have taget fjenderne imellem os. Modtaget. Jeg holder fokus på det tårn der nede ved brandstationen. God melding, jeg tager lige det sidste, det her, det er ryddet. Er køretøjet der tænder? Sydvestlig retning. Med yes. Jeg har brug for hjælp herovre. Okay, jeg er nedkæmpet. Jeg sagde nedkæmpet lydføring et stykke. Jeg ramte, jeg trækker mig lige tilbage. Bombe, bombe. Åh, der kunne jeg godt lige have brugt mand med. Ja, det skal nok så lige få mig. Gør du det selv, eller hvad? Ja, jeg brugte lige et helt magasin på at få skudt hans dæk ud. Bagefter så hoppede han ud i køretøjet, der var jeg så skudt tom. Ja, okay. Det er lidt ærgerligt. Ej, det kan godt være, du skal hjælpe mig, så ryger jeg nok helt ned. Hey, få den til at bekøre igen. Det er godt, sikre ud i sydvestlig retning. Sikre ud i sydvestlig retning, rød hold. To af et skift. To skift. Vi er nu stadig øst for tankstationen. Vil du have os manøvreret op på en bakke eller noget, hvor vi har over et skift? Ja, det lyder som god idé. Jeg er lige såret PT. Ellers ser det ud til at være stabil hernede skift. Det er modtaget, at vi trækker syd om byen og afsøger op mod den næste bakkeskift. Det er modtaget, at jeg tænker, at vi tager brandstationen som det næste skift. Ja, det er fornemt. Tak for det. Vi går med brandstation. Jeg kan se en bunker herfra. Der står en mand. Retning. Op på bakken, eller? Rød melder af runder 237 og op i Skyline. Har det. God melding, god melding. Det er modtaget. Fasthold, vi har lige fået indsigt på et stykks mand i bunker. To stykker. To stykker retning 137 for vores position. Prøv at se, om I kan få indsigt med finskytterifflen. Men de andre, de kommer i rigtig god position til det, når de kommer derop. Ja. Rød hold, det der sker nu, det er, at første gruppe, de er i, på vej i position på den bakkekam, der hedder syd for vores position. Når de kommer derop, så vil de nedkæmpe dem i bunkerne, så kan vi rykke videre. Skift. Jeg forstår slut. TMG. Det er modtaget. Vi er i føling med TMG, muligvis fra bunkerskift.
Ja, det er modtaget. Vi presser op på vestlig side af dalen. Og vi springer over til rød. Bunkeren er ikke rød til flink. Jeg tror, vi er relativt erkendt nu. Jeg tror, de havde fortalt mig at komme over bakken her. Yes, rød gør klar til, vi springer frem mod... Her 1 til TG'en nedkæmpet. Det er modtaget. Vi bevæger os herfra ned til brandstationen. Nu her. Det er det vigtigste. Rød hold fasthold. Rød hold fasthold. Hvid. Spring frem til brandstationen. Yes, rød, I må gerne komme ned til os. Samme rute som os. Rød, I må... Hvid, I må gerne gå ind og sikre her bagom. Og så gå ind. Rydde den. Er han der her? Jeg tager din position, Skink. Pas på med at gå op i tårnet. Er I okay? Ja, det er okay. Et af to, vi har Tim G inde i huset. Han er nedkæmpet, han er nedkæmpet. Modtaget. God melding. Det er modtaget. Der er en til, der er en til. Vi styrer på det. Granat, granat. Er I okay her? Ja, vores vej er lige spise lidt af granaten, så. Okay, de er nede, kan vi klar til at gå op? Jeg skal lige lappe mig selv. Yes, I tager sikring rød, I tager sikring ned langs husmuren udvendigt. Modtaget. Jeg bandiserer lige. Jeg har indsigt på en mand i en bunker stadig. Vent. Har set ham, har set ham. Du tager ham. Tag ham, tag ham, tag ham. Du tager beskydning? Ja, du må gerne skyde op mod bunkeren. Det er mod bunkeren. Der er flere mænd, der er flere mænd. Det er modskadet. Begynd at nedkæmpe. Et af to, vi har folk op i bunker, vi begynder at nedkæmpe. Modtaget. Støtter. Så er jeg lige igen. Fejl. Og nu får de røv. Jeg er så inde, hvis der ikke er flere kendte mål. Ved hvordan går det på taget? Der har han lagt sig ned, og så er fjenden nedkæmpet. Nej, vi ser røg på stillingen. Ej, nedkæmpet skift. Jeg ser røg derop. Må tage slut. Yes, der er røg derop, det er de ikke nedkæmpet. Hold indsigt. F, mand, den tager den bare. Er der nogen, der er indsigt? Ja, der er indsigt direkte fra skoven af træerne. To her, et skift. Der er to skift. Forstår vi bruger dyse, hvis vi skal nedkæmpe den anden skift. Ja. Godt, vi søger ned igen. Ja, det er modtaget. Ja, mit kan være bugt. Jeg har ingen mulighed for at skyde. Håber ikke, der er andet løb i det. Skift. Så er du på taget også? Nej. Kan jeg gå op og gøre det? Ja. Ja, jeg ramte dem ikke om vinduet. Vi har en mand ned her, og jeg smider røg. Modtaget knirker lappe lige sig selv sammen, så kommer jeg. Yes, jeg har umiddelbart ingen mulighed for at skyde lige nu. Vi manøvrerer, så vi kommer tættere på at finde skift. Ja, det er modtaget via PT Penske. Get net. Det er modtaget via PT Pent. Taget er godt til mig. Er I stadig finde skift? Ja, vi er føling tæt på. Kom. Jeg kan have støtning op mod skovstykket. De er i træerne. I træerne lige 200 meter. Jeg har sin så. Godt. Han er her.
taget ind i hovedet, gamle. 2 har 1 skib. En mand med ham. 2 skib. Vi har indsigt på de fleste af de infanterister er nedkæmpet. Vi har dog indsigt på en mere levende vindekvælde skib. Ja, det er modtaget, tak. Det virker overhovedet ikke som dødsfælde, det her. Er det god killzone, jeg får? Jeg vil godt bruge et par minutters pause, eller bare et minut. Min far, den er oppe i det røde. Ja, det er modtaget. Vi fastholder lige her på kreden, så vi indsigt lidt videre. Og hvorfor? Læg her, føling, føling. Et her, to, vi er i føling. Crazy arm. I er ramt. Godt, træk jer lidt tilbage, træk jer lidt tilbage. I restløb. Et her, to, vi trækker os. Et modtaget, vi er på vej frem og får indsigt skift. Godt, vi slår over i vest, slår over vest. Lydfølgning på en helikopter, der starter op. Klokker og dyse. Mirke. Dyse klar. Modtaget, jeg vil sige, du er ilden fri på den helikopter. Vi nedkæmper helikopter med dyse. Miss. For helvede, du skal ikke ramme siden af, det er jo ikke noget ved. Godt, vi organiserer her retning syd. Gerne have rød på højre side, hvid på venstre. Så for at finde noget at sidde op af. Skænke, du skal over på den anden side. Her er et, vi er i følging med gruppe, står så omkring militærlejre. Vi er nede i kæmpe skift. Det er modtaget, vi springer lidt fremad. Forkert. Det er modtaget, at vi springer lidt fremad. Jeg tror, hold... BMP nede bag. Der er BMP, klakker og dyse. Rød hold, spring frem til træerne. Vent med at gå over kanten. Den forstår slut. Vi skal have dysen op og fuck det der op. Kommer ned fra ledene. Eller der hanker. Modtager der andre, der har noget med ud over dysse? Et her, to. Skift. Her, et skift. Melder, jeg har... Vi prøver at bringe vores dysse i stilling til at nedkæmpe. HMG på. Skift. Det er modtaget. Vi skal lige have den der nedkæmpe med dysen snart. Hvad siger du? En mand i den der bunker 163 grader over position på øverste etage. Og han har overhovedet ikke set dig. Sørg for at have bagblæsten fri. Knirke, sørg for at komme ud på hans bagblæst. Kan du se ham? Hvis jeg skal lige bruge et øjeblik på at køre ned, ellers kan jeg ikke ramme. Er det modtaget? Rød hold, meld nu inden du skyder, og rød hold gør klar til at nedkæmpe eventuelle fjender dernede. Et af to, vores styrelse gør klar til nedkæmpe. Det er modtaget, vi prøver at gå i stilling med 4 skift. Du er helt fri. Klar til at nedkæmpe eventuelle overlevende. To nedkæmpet i bunker. Det er modtaget. Ilden fri på alle kantemål. Et af to BMP nedkæmpet. Det er modtaget, det er indtægt. Grad 160. Gentag sådan et skift. Melder kampvogn. Grad sydlig retning, grad 160. Skift. Det er modtaget. Den aktiv. Meget. Aktiv. Den sigter på os. Sigter på os. Så får vi kommet i dækning. Dyse, klar til nedkæmp.
Det er modtaget. Det er muligvis endnu en BMP, endnu en BMP i skift. Yes, det har vi, og vi prøver at nedkæmpe, se om I kan få stillen. Mål ramt. Mål ramt. Ramt en gang. Ja. Okay, du er op. Fint. Ja, jeg har det fint. Jeg var lidt... Det er modtaget, så får smidt røg, kom vi væk. Et af to, vi har vores styrskøt nede i nede, så gør noget ved den der. Det er modtaget, den er i dårlig vinkel på bag hangaren. Vi kan ikke nedkæmpe, vi skal løse at skifte ingen skib. Det er modtaget, det er en T-72 skift. Det er modtaget, vi har kun 3 T-4 skift. Good luck, Dan. Ja, så for at holde jer skjult i forhold til den der sikre ude i nærsikre selv. Knikker du op? Båret ham væk. Det er modtaget, få smidt noget røg ellers, og så få ham op igen. Det er 2 skift. Det er 1 skift. Vi ser, at den bevæger sig væk i området ud mod sydskift. Det er modtaget. Vi har fjender i sydvestlig retning, forholdsvis tæt på, vi har folk på det skift. Det er modtaget. T-74'eren sidder pt. Fast i indgangen med tårnet. Vi prøver at se, vi kan få skud i skift. Modtaget. Vi håber på, at vores styrske også kommer op. Slut. Melding på vores styrske. Det er godt, at Skinker han sidder nede i hovedindgangen lige ved siden af kontroltårnet på vej ud af basen. Se om du kan få indsigt. Jeg har kun HI skud tilbage, så jeg ved ikke, om vi stadigvæk skal prøve. Rettelse, jeg har en heat tilbage. Den bruger vi på ham. Han drejer tårnet nu. Afstand 250 meter fra min position. To er et skift. Her er to skift. T-72'en gemmer sig bag kontroltårnet. Vi bevæger os ned mod området skift. Det er modtaget. Vores styrskytte har mulige indsigter og skyder om et øjeblik skift. Modtaget slut. Så for at komme i stikken. Prøv at være melding op her. Og her er kommer ikke kampen. Godt, rød, I skal få ud og få indsigt ned over basen. Hvid, I gør klar til at springe ned til hæskårene. 2-3 personale forlod kampvognen og gik ind mod kontroltårnet. Modtaget, vi er elenfri på alle kendte mål. Ace, jeg er såret, så jeg skal lige lappes. Ja, det er modtaget. Hvis det er noget, du selv kan gøre, så skal Knirke sikre ud i stedet for, så må han lige lave det sidste bagefter. Og et her. Og altså 2 her 1. Vi har nedkæmpet crewet fra kampvognsskift. Det er modtaget slut. Vi sikrer, at de rykker. Vi modtager skud fra bunkeren i den nordlige ende af basen. Jeg har nedkæmpet en i den nordlige ende af basen. Øverst op. Det er modtaget. Helt ophørt. Yes. Vi skal ud sådan, så vi kan sikre første gruppes indrykning på den her base. Jamen, hvis I ikke har indsigt dernedefra, så spring op på den anden side af mig op til mod rød. De har god indsigt derfra, tror jeg. Hvor langt væk ligger de? 50 meter op, så vi ligger imellem. Så kom med selv, Ace. Så vi jeg kommer også. Fonsi her. Rød har sikring både på sydlig, sydvestlig side og nordøstlig side af større sten. Vi har fuld udsyn over komplekset. Skift. Det er modtaget god melding, vi kommer til jer. Fonsi, du har sikring lang med den der finskytterifle ud i området. Ja, et skift. Ja, to skift. Hvis I undrer over, hvad der var, der skulle ind over, så var det en lille fuserskift. Det er modtaget. Vi ligger ved stor sten nu, vest for skift. Modtaget. De er nedkæmpet. To mand nedkæmpet i døren. God melding. Godt arbejde. Der kom en mere. Ni mand nede kæmpe ude på huset.
melding. Vi sikrer de andre. Og oh, der er kraftig føling et eller andet sted fra. Du har et, vi tager beskydning vest for jer og top af bakken. Top af bakken, vest for os. Fjender højre op ad bakken, vestlig. I modtaget, vi er klar. Yes, direkte vest for os. Alle sikker vest. Var det ikke den bunker der, vi snakkede om tidligere? Nej, jeg tror ikke. Den passer meget godt med positionen. Okay, jeg har røget rigtig tæt på mig her. De ligger lige på den anden side af bakken. Et af to. Skal vi gå op og tage et kig på det? Jeg tænker, at vi trækker over kreten og får indsigt. Sydlig om bakken og prøver at flanke den bagfra. Skift. Problemet er sydlig, der kan også være fjender langs vejen. Vi tager beskyldning, vi kan ikke rigtig gennem herfra. Skift. Jeg modtager, at vi tager dem nu. Har I mulighed for at komme nordvestlig om? Skift. Jeg tror, vi presser nordvestlig om. Hvidhold for os. Rød fylder på. Vi har lidt travlt, for de presser et rigtig meget. Rød, følg med. Yes, herfra prøver at presse op mod. Et af to, vi presser ind på mål. Lige på vej ind i mål, skift. Ja, det er modtaget. Vi taler om mål på toppen af bakken. Modtaget. Lay down your weapons! Han overgiver sig, siger han. Smid din våben! Drop your weapon! Vi har en overgivende her. Resten fortsætter med at sikre igennem. Gå videre. Læg dig ned. Lay down, lay down. You bastard. You are now my prisoner, and I have searched you. Do you have anything on you? No. No. Alright. Get up. On your knees. Det vinder. Prepare to die. Fonzie, gå lige op til bunkeren. Så skal jeg nok sikre. Godt, vi går bag ham. Op. Hej, Kæm. Modtaget, vi har sikret det meste. Hey, bliver! Inklusive hangar. Vi har nogle overgivende grupper har skidt. Sådan. Han er væk. Sikker ud. Han har overgivet sig på den hårde måde. Yes, vi tager sikring mod syd, ud over dalen her. Crazy her, hvad hedder det, den her bunker er perfekt placeret til at kigge ud over. Skift. Ja, det er modtaget, den tager vi så. Resten får lidt godt ud. Fjendtlig personel plus ikke kørende kampvogn, sydvest, bakketop, stort compound. Jeg kommer til jer. Der er også helikopter på taget. Derudover er der helikopter på toppen af construction site. Med vagter. Kan jeg få en afstand? Ja, men ingen mulighed for at skyde lige nu. Der er 662 meter til målet. Vent med at skyde. Et af to. Et skift. Jeg markerede alternativ rute, det bringer sig op på et højdepunkt i forhold til basenskift. Altså, jeg foreslår, at, at vi bare skyder sydmere, så vi ikke kan gå hele vejen op på toppen af basenskift. Jeg fik kun halvdelen besked, du ville komme syd om os, og så få dem også den vej igennem skoven skift. Ja, jeg tænker, at jeg skulle tage stillingen, så vi følger bare, I kan bare følge på, når vi rykker på basenskift. Ja, det er modtaget slut. Og jeg tænker, at vi får stille vejen op til støttepunktet, så går vi i stilling, og så springer I mod målskift. Det er modtaget slut. Er det det? Den er over bygningen nu. Er det en ny helikopter? Hvad vil jeg snakke om reaktorvognen, tror jeg den samme. Det er der stadig to. Et af to, det er et styks Mohawk, der ankommer. Den har tropper i sig, kan jeg se. Okay, vi skal skrive ned. Hvem holder øje med den vogn? Det er måske, at vi ser den lander skift. Ja, det ser ud til, at den er tropper i sig. Det er lige før, vi skulle give den et skud. Hvis I kan, så tage den med lysen skift.
Du kan tage den med døsen, så er det nu. Det tør jeg ikke. Ja, det må så. Der er mange i. Vi skulle bare have spredet mod den der helikopter med alt, hvad vi havde. To af et skift. Ja, to. Jeg forstår bare, hvis vi trækker syd, så vi kommer ned for at bemægte os til køretøjet. Det holder direkte syd for os skift. Det modtager vi, sætter i værk med at trykke vest om til højdepunktet. Vi gør det hurtigt. Det er modtaget, så kan vi eventuelt lave et angreb fra begge sides skift. Ja, det er en god melding. Det gør vi. Godt, sæt i værk med at rykke vest om. Vi tager den på den anden side af kreden, så vi ikke kommer i føling, inden vi når op. Husk, selvom vi lever stærkt, så er vi stadig i usikret område, så I skal lige være skarpe. Vi rykker mod skoven, så vi kan rykke ind i skoven. Nej, nu er tracers i luften. Det er modtaget. To her er et skift. To skift. Vi er følging i nord mellem os og jer, så bliver vi på to skift. Det er modtaget, vi er næsten i stillingsskift. Og se om vi kan få indsigt mod nord, inden vi kommer over og får indsigt på for dem. Ja, det kan godt se, det er lidt sent. Et har føling mod nord. Rød holder indsigt på for dem, vi holder indsigt mod nord. Lige hen over bakken er der 6-8 mand. Lige 200 meter foran os. Hvor er et i forhold til os? Er slut. De er nede langs vejen, så de er direkte øst for. 110. Hold. Vi fokuserer på dem retning 110 nu. Jeg har slet ikke indsigt. Nu har jeg indsigt. 110 i hvert fald. Jeg har ilden fri på dem med syd-sydvest. Ja, dem vi så 110. Fejl. Har du ilden fri på alle kendte mål? Du ligger skød ind i bakken, hvem der ligger knirke. Du skal lige højere op. Godt, det ser ud til at rød hold får indsigt ned over selve foppen igen. Hvid hold holder indsigt den vej ud over. Ace, det kan være det. Ja. Ja, må sige. Godt. Hvid hold ryk ned. Rød hold er klar til at støtte. Vær opmærksom på, at nede ved lastbilen dernede, der, kan være, der er et hus, der kan være, der kan være mænd ind i skift. Modtaget. Hvid ryk er klar. To skift. Vi har lige lidt en mindre føling og har en enkelt sort skift. Det er modtaget. Presser min første fold ned til muren. Inde i huset var der bevægelse. 100 meter fra muren. Nederste. Op ad taget. Gentestning. Op ad taget. Vi er 100 meter fra muren. Vi finder 1-2 minutter, før vi kommer ind i skift. Der er en helikopterpilot på vej op. Fonsi, så gør klar til nedkæmpe. Han løber op på taget. Han løber op og tager helikopteren. Venstre side. Et, vi er klar til, at helikopteren er lettere. Skal vi søge hurtigt op og smadre helikopteren? Jeg gør det! Skyd her. Helikopteren lader. Godt, indstil. Godt, rød ned til hvid. Gentag, sin af, skift. Rød ned til hvid, go! Hvid melding. Skænke er nede, jeg lapper ham op på taget. Det er modtaget, god melding. 2 og 1 skift. Ja, 2 skift. Vi går efter at sikre køretøjerne ind i lejrenskift. Godt, sæt i værk med at rydde jeres etage ved etage af på. Godt, fremad. Jeg rykker ind, rykker ind. Jeg holder mig i den her. På linje med jer. Vindelig kommer ud. Godt, I tager øverste. Taget, hvad hedder jeg lige?
Vi modtager lige, tager den næste ned under. To skift. Men til på endnu en af de der række devices i den sydvest del af basen. Stand der, stand der. Åh, fjende. Mand. Nedkæmpet. Jeg er ramt. På fange i dækning. Skid med fange lige nu. Jeg er nede under. Vi har føling hernede, en mand nedkæmpet. Hvad? Ej, det har sgu været dem. Godt, I går og tager den der construction, eller den der bygning der. Jeg tager ham her. Ham der, metalbygningen derovre? I tager metalbygningen nu. Ja, godt. Et her to, jeg sætter to mand på at tage metalbygningen direkte mod sydvestskift. Yes, jeg finder det. Det må tage. Vi ser, nå, vi har opklaret resten af skift. Der to derudover har folk på anden etage i construction site. Skift. Det er modtaget. Vi er ved at være igennem det sidste skift. Modtaget slut. Du har overgivet dig, hva'? Helikopter i nordlig retning. Gun run, gun run. Helikopter i nordlig retning. Gun run, gun led. Vi bliver i føling, føling. Gennet. Så yes, jeg siger tak for jer. Ej, det var fedt at prøve. Godt arbejde, drenge. Selv. Prøv lige at få en mission complete.